Signe Melsen fra Videntjenesten om arbejdsmiljø for bygherrer og rådgivere er taget til Roskilde Kommune for at få feedback på et møde, som Videntjenesten og Bambus har afholdt for kommunens bygger- og anlægsafdelinger. Ved mødet deltog også Egedal og Lejre Kommuner. Hvilket udbytte fik I af at deltage i det her møde om bygherreansvar? Jamen altså, alle mine medarbejdere her i Roskilde er selvfølgelig meget bevidste om det her sikkerhedsspørgsmål. Men alligevel, så er det faktisk en fordel at blive mindet om det og tage sådan en speciel seance her, hvor alle ligesom bliver mindet om endnu en gang, at det er altså noget, der vi har fokus på som offentlig bygherre, og noget vi kræver, at der bliver sat energi af til at forfølge. Har mødet givet anledning til, at I har gjort noget efterfølgende på arbejdsmiljøområdet? Jeg ved ikke, om vi har gjort noget på den måde, men i hvert fald har det har givet anledning til, at vi har snakket om det i afdelingen, om at vi faktisk skal sætte ekstra fokus på det her. Og også uden for vores egen afdeling, der var også nogle andre med end lige dem i vores afdeling, der har jo været en snak om, at det var rigtig godt at få det her, ligesom, jeg vil ikke sige wake up call, men i hvert fald en påmindelse om, at det er en vigtig opgave, vi har som offentlig bygherre, at fokusere på sikkerheden for vores borgere, som jo også er håndværkere på byggepladserne. Ja. Hvorfor skal andre kommuner takke ja til sådan et tilbud fra byggeriets arbejdsmiljøbus og videntjenesten? Ja, altså, de skal jo takke ja, fordi specielt som offentlig bygherre, er det jo en ekstremt vigtig ting at fokusere på, fordi det er også de håndværkere, der går på byggepladserne, det er også vores borgere, og vi kan ikke tillade os som offentlige bygherrer at slække på sikkerheden. Så derfor skal andre offentlige bygherrer også takke ja til at få sådan et wake-up eller en reminder om, at det faktisk er et vigtigt fokuspunkt for os som flergangsbygherrer.